Smededag 3000 år før. Omkring 3000 år før Rim grundlagde Umnol-kongen Gale Sølvskæg Smededal i Harak-bjergene nord for Hotmimer. I Smededal blev Umnol en mægtig civilisation af et lille firskåret og sejt folk, frygtelige i kamp, flittige i minerne og i markerne. Alt hvad de behandlede i deres bulrende esser blev til de bedste redskaber eller smukkeste prydsgenstande. I mange år levede de isoleret fra det meste af Valhall, ud over konstante kampe mod onokilautarken Kankerod i Gnathor.